Du har et lille problem her, fordi du har nogle overskrifter her og her, og du vil gerne i én celle, kun én celle, beskrive, hvad overskrifterne egentlig betyder. Det kan du heldigvis gøre ved at opdele cellen diagonalt, sådan her, eller horisontalt, sådan her. Jeg må vise dig, hvordan du gør det. Lad os starte med diagonalt her, så tager vi horisontalt bagefter, og til sidst har jeg en vigtig kommentar, som jeg synes, du skal lytte til. Men lad os komme i gang. Det første, vi skal gøre, det er at skrive de overskrifter. Så det vil sige, at vi skriver butik og måned. Det første, vi skriver, det er det, der kommer til at stå heroppe i øverste højre hjørne. Og derfor er det så det, der beskriver de celler, der er herude. Så nu har vi skrevet butik, nu skal vi skrive måneder ind. Og før vi gør det, skal vi lige holde alt inde og trykke på enter, fordi vi skal skrive det på en ny linje. Skriv måned. Og det er så det, der repræsenterer det, der er hernede i de her celler. Okay, tryk enter. Så langt, så godt. I er ikke helt færdige endnu. Nu indtaster vi en kant. Og den indtaster vi heroppe fra hjemmefanen af. Den kan du kan komme derhen mange steder fra, men du kan bare trykke lige her. Og trykke på kant. Her der har du et væld af muligheder for, hvordan du kan tegne kanter i din Excel-ark omkring dine celler. Det behøver du ikke at vide så meget om nu. Det eneste, du skal gøre, det er, at du skal vælge en stregtype, der altså bliver den streg, der går, der skærer lige diagonalt igennem cellen. Her der tager vi bare den standard, men du kunne også vælge en, der var tykkere for eksempel, eller en anden farve, hvis du vil det. Og så trykker du på den knap, der er lige hernede, som sætter en kant lige igennem cellen, sådan her. Tryk på OK. Så kommer vi lidt videre. Nu skal vi så have flyttet ordet butik helt over til højre, og det gør vi simpelthen bare på den mest basale måde nogensinde ved at trykke på mellemrumstasten en masse gange, indtil den kommer herover og trykker på enter. Og så er den skid faktisk slået, så har vi lavet den her diagonale opdeling af en celle. Lad os kigge på, hvordan du gør det horisontalt i stedet for, men hvis du kunne lide videoen indtil videre, så vær sød at subscribe til kanalen, det vil jeg sætte stor pris på. Lad os hoppe videre til horisontalt. Og horisontalt betyder selvfølgelig vandret, men du opdeler den faktisk vandret ved at sætte en vertikal, altså en lodret streg i den. Og det gør vi på en lidt sjov måde. Så først skal vi her indtaste, hvad vores beskrivelser er, altså måned og butik. Og her der indtaster vi det i den omvendte rækkefølge, der siger vi nemlig måned først, og så butik bagefter. Sådan her, så langt så godt, så skal vi egentlig bare have sat en streg ned i midten. Det kan man ikke gøre med en kant i modsætning til herover. Så der skal du faktisk indsætte en lille streg, og det kan du gøre heroppe fra indsæt af og vælge figur. Tryk på den her streg og indsæt den her. Hvis du holder shift-tasten nede, så får du lidt lettere ved at placere den. Sådan her. Næsten i hvert fald. Og sæt konturen til at være sort, så den matcher med de andre farver, som de andre kanter, der er i Excel-arket, vælg en anden tykkelse, det kunne være den her for eksempel, og så vi kan få den et hak længere ned, og få den til at passe, ja sådan der, så passer den faktisk i størrelsen. Så man skal lige trække lidt rundt i den for at få den til at matche. Så lad os indtaste et par mellemrum her for at adskille den, og så har du faktisk opdelt cellen horisontalt i stedet for diagonalt. Jeg lovede jo en lille kommentar, og den er lidt vigtig, fordi i princippet kan du ikke opdele en celle i Excel. Så det vi har gjort her, det er, at vi har snydt. Vi har fået det til at se ud som om, at cellen er delt i to, men i virkeligheden er det faktisk stadig den samme celle. Det ligner bare, at den er delt i to. Hvis du rent faktisk gerne vil opdele en celle, så kan du ikke det, men du kan opdele indholdet af en celle fra en celle til flere celler, og det kan du lære, hvordan du gør i den video, der er lige heroppe. Tusind tak, fordi du så med. Vi ses.